De danske åer og bække er selve livsnerven i en rig natur med masser af smådyr og vilde fisk. Derfor skal vi værne om dem, ikke mindst for vores børn og børnebørns skyld. For ødelægger vi dem, så ødelægger vi også muligheden for at skabe selvreproducerende ørredbestande. Alle ører gyder i vandløb, og de vil allerhelst gyde i små vandløb, og det er faktisk også dem, vi har aller flest af. Så uden små vandløb, så har vi næsten ikke nogen ørred i Danmark. Miljø- og fødevareministeren har foreslået, at mange vandløb med et opland på under 10 kvadratkilometer skal ud af vandplanerne. Samtidig er 2/3 af de danske vandløb under 2 meter brede. Så det nytter noget at hjælpe de små vandløb. Det er Kvark Møllebæk ved Vejle et godt eksempel på. Det er sådan et lille vandløb, der er i fare for at blive taget ud af vandplanerne. Og for 24 år siden, der blev der lavet gydemuligheder for ørreder her. Det var der ikke før. Og så kom der straks en meget stor ørredbestand, og vi har undersøgt i mange år, og der har været mange ørred i 24 år. Så det er et eksempel på, at hvis man gør noget en gang for alle, et lille indgreb, så kan man bringe naturen tilbage. DTU Aqua har de sidste 100 år løbende målt ørredbestanden i de danske vandløb. På baggrund af de data har de udviklet et særligt dansk miljøindeks, Ørredindekset. Ørreden er en slags miljøvagt, ulønnet miljøvagt, vi har ude i vandløbene. Ørreden den er afhængig af rent vand og gode skjul og masser af andre arter. Og hvis der er mange ørreder, så har naturen det godt. Faktisk overholder en del vandløb som Kvark Møllebæk allerede ørredindekset. Og en hurtig undersøgelse af ørredbestanden fortæller om vandløbets generelle tilstand. Men man kan sige, sådan en undersøgelse her, som måske tager, skal lade sige en time og lave sådan en undersøgelse, sådan en bæk, så ved man, at bækken den har haft det godt i flere år, hvis der er mange ørreder i forskellige aldersgrupper, og det er der her. Netop derfor er det vigtigt, at antallet af ørreder bliver en del af målene for vandløbets miljøtilstand i de nye vandplaner. Ja, det bliver ved med at vælte op. De små vandløb producerer i dag mange af de ørreder, der senere bliver fanget i det berømte danske havørredfiskeri i åerne og langs kysterne. Det gør de, fordi der i mange år er blevet investeret i netop forbedringer af de små vandløb. Og otte. Og investeringen er godt givet ud. En undersøgelse på Fyn har vist, at man ved at investere 4 millioner kroner om året i forbedringer for ørredbestanden, kan skabe en omsætning i samfundet, der er næsten 10 gange så stor. Vi er meget tæt på at nå i mål nu. Vi har fået vandløbet til at fungere ved at investere nogle milliarder og 30 år i det. Hvis man så også laver vandløbsloven om, sådan at det vigtigste det er, at vand kan løbe væk gennem vandløbene, og der ikke er liv i vandløbene, så mister man simpelthen frugten af det arbejde, man har lavet i 30 år. Og det ville være rigtig dumt egentlig, og det vil være i strid med al biologisk viden, og det vil være i strid med intentionerne i vandrammedirektivet.